Velkommen til BKD's Branchekom Sammen 2024. Mit navn er John Jønsson, og jeg er formand for BKD. Det er mig stor glæde at byde jer alle sammen velkommen. Kollegaer, leverandører, samarbejdspartnere til en dag, hvor man vel godt kan sige, at vi er en del af en stærk branche, der nu igen kigger ind i fremgang. Det er ikke bare tomme ord og skoletal. I får lige et par hurtige tal. Vidste I for eksempel, at Danmarks bagerier og konditorier omsatte for 4,8 milliarder kroner i 2023? Det er faktisk 1,5 milliard mere end i 2013. Heldigvis er der nu flere historier om tomme butikker, end der er tomme butikker. Antallet af virksomheder i vores branche er nemlig steget på et lavpunkt på 490 til 517. Det er et tal, der gør det svært sådan for alvor at bevare pessimismen. Men selvfølgelig er alting ikke godt. Der er stadig mange steder, hvor vi ikke er i mål. Der er en række temaer, som betyder meget for alle, og mange snakker om. Regler, bekendtgørelse, surdej, mikrobølbagerier, personalmangel og mødetider, overenskomster, arbejdsmiljø, og jeg kunne blive ved. Dagens branchekom sammen er en mulighed for at tage nogle af de debatter, som måske kan flytte os. Så lyt med, stil spørgsmål, vær kritisk, vær konstruktiv, men frem for alt vær med. Noget af det, jeg selv ser frem til i dag, det er at hylde næste generation af dygtige bager og konditorer. Senere i dag skal vi nemlig hylde modtagerne af guldmedaljer fra svendeprøverne i både 23 og 24. Det er en stor præstation og en vigtig markering af branchens fremtid. Og selvfølgelig skal vi også have kåret Danmarks bedste brød og kager 2024. Intet mindre end 40 virksomheder har stillet op med 115 produkter. Går det som det plejer, og det plejer det jo, så bliver det tæt løb. Men sådan er det jo her, når der er så mange dygtige håndværkere, der stiller op. Alt det her var jo ikke blevet til noget uden vores trofaste sponsorer og støtter. Derfor vil jeg gerne sige tak til Valsemøllen, Irix, Odense Marcipan og Dragsbæk, som igen støtter op om den her fantastiske konkurrence. Og stor tak til Cold College, hjælper lokaler og hjælper, som vi har fået nede fra skolen af. Tak til jer alle sammen. Til sidst har jeg lige nogle praktiske informationer. Der er toiletter herude, nede bagved, og der er nogle skilte, der følger derned. Og så er der programmer, der hænger rundt omkring, hvor I kan følge med i, hvor du skulle være og hvornår. Og hvis du vil deltage i Sensorit, sådan en workshop, som René Lytje han har her ovenpå, så har vi nogle sedler hernede, hvor I gerne må skrive jer på, og så den tidligste først, så vi får dem fyldt op henad. Og der er 3 muligheder, og det er klokken 1, 2 og 3, og de varer cirka 3 kvarter. Nu er klokken ved at være 12:15, og der åbner vi for buffeten. Vi har gjort det, at vi har taget et af alle brød og stillet ud, og med flag i, sådan at man kan fortælle naboen, at man står ved siden af, hvad for et brød det er, at man synes, de skal smage på. Og sådan cirka ved en 2:30-tiden, der får vi lavet sådan nogle små både af sådan nogle bambusbåde med lidt lækkerier i. Der er lidt kransekage og lidt småkager i, og så kan man tage sådan en båd hver, sådan at alle får lov til at smage. Og med det her, så kan jeg se her, der står her, og Tom har skrevet, det er det sidste, jeg skal sige i dag. Næsten. Så jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I alle sammen har mødt op, og tak fordi I kom, og jeg håber, the best man will win, eller kvinde. Tak. God eftermiddag. God eftermiddag. Mit navn er Henrik Klitvad. Jeg er fra BKD, og jeg skal prøve at styre scenen her i løbet af dagen i dag. Og vi har et stramt program, så derfor skal jeg allerede nu bede de første 3 gøre sig klar. Og vi har et emne og et tema, der hedder Treenigheden. Det er BKD, det er Bagergruppen og Konditor Bager, og det er Henrik Mühldorf, Ditte Larsen og Morten Lapholm. Tag godt imod dem. Det er dig før mig. Tak for det, Klitvad. Når vi står her og er treenigheden, så må jeg skynde mig at sige, at det er ikke sådan, at vi er Fader, Søn og Helligånden, men og det er heller ikke sådan, at vi er enige om alt, og lige pludselig kan stå og tone ren flag om, at vi har enighed. Men det vi kan, os 3 sammen,
det er, at der er en fælles interesse i at gøre noget godt for branchen. Og de steder, hvor vi med hver vores udgangspunkt kan gøre noget, hvor vi kan stå sammen om at flytte en dagsorden, der vil vi gerne gøre det. Og derfor så mødes vi i god ro og orden 2-3 gange om året, ud over den dialog, der er digital, for at diskutere, hvad kan vi gøre sammen for at fremme branchens vilkår. Det har vi 3 elementer, vi gerne vil forbi i dag. Initiativer, som vi kommer til at skulle arbejde med det kommende 3-4 måneder. Det vi gerne vil præsentere for her, hvor vi har fået så god tid, at vi har 8 minutter til det, det er fuldkornskalaen, som er noget, som branchen kan stå sammen om. Det er behovet for at hjælpe branchen med generationsejerskifter, og så er det til sidst et behov for uddannelse, både i forhold til medarbejdere og generel ledelse. Det vil Morten og Ditte fortælle om senere. Jeg har fået fornøjelsen af at præsentere fuldkornskalaen, som er et projekt, vi har lavet i princippet sammen med Valsemøllen, hvor vi gerne vil drage nytte af, at de officielle kostråd, der kom i 21-22, de sætter en ny dagsorden for, hvad myndighederne anbefaler befolkningen at spise. Herunder også jeres kunder. Og som I kan se, så er det jo en erstatning fra kostrådspyramiden, som nu er blevet til en kostrådscirkel. Og hvis man kigger en lille smule grundigt efter, så kan man se, at korn og brød har en helt anden placering i kostrådene, end de havde tidligere. I 2023 kommer der også nogle næringsberegninger. De bliver så lanceret her igen i 24 med opdatering. Der kommer det videnskabelige grundlag for de kostråd, der ligger. Og på baggrund af det, der sætter vi os sammen og siger, at det her det er en ny dagsorden ud mod kunderne. Det er en ny dagsorden for bagerbranchen. Lige pludselig så er det ikke, at man skal lade være med at spise brød. Man skal spise mere brød, fordi det er sundt for en selv, men også fordi det er klimavenligt. De 2 dagsordener vil vi gerne spille ind i som branche. Den her rapport, som bliver offentliggjort i juni 24, så for en gangs skyld, så er vi sådan ude i relativt god tid. Vi har sadet og været forberedt på, at det her vil ske. Det er, at der nu er videnskabeligt belæg for, at hvis man spiser 90 gram fuldkorn om dagen, så reducerer man risikoen for diabetes 2, hjerte-karsygdomme, for en række kræftformer og for tidlig død blandt voksne. For de af jer, som ved, hvad man må anprise og ikke må anprise, så har der hidtil været sådan en problemstilling, der handlede om, man måtte nærmest ikke sige noget var sundt, selvom det var broccoli og selleri. Men nu har vi altså dokumenteret bevis for, at myndighederne, og herunder også Kræftens Bekæmpelse i øvrigt, anbefaler, at man skal spise det her. Så vi skal have rullet fuldkornskalaen ud, sådan at vores kunder kan få oplevelsen af, at når de besøger jeres forretninger, så er det ikke usundt eller dårligt, men tværtimod, så gør man noget godt for sig selv, og man gør noget godt for klimaet. Det er den største gave, den her branche har fået længere, og det bliver vi nødt til at være med til alle sammen og fortælle vores kunder, at man kan gå til bageren, spise godt brød. For mig, jeg er måske lidt inhabil her, men for mig den klart bedste måde at spise sundt på, fordi det smager godt, og det er ikke alt sundt, der gør det, men det gør brødene. Det er gratis for BKD's medlemmer og for Valsemøllens kunder at blive tilmeldt fuldkornskalaen. Man skal bare tage fat i mig eller i Line fra Valsemøllen, og så finder vi ud af at håndtere det ind mod jeres forretninger. Vi har haft det kørende i 5 forretninger i et pilotforsøg, og de tilbagemeldinger, vi har fået derfra, de er faktisk rigtig positive. Nu glæder vi os til, sammen med bagergruppen og Konditor Bager, til at give den et tryk mere ude af branchen, sådan at vi kan lancere stort, forhåbentlig til april måned. Men lad være med at vente til sidste øjeblik, fordi der kan blive travlt, hvis vi venter til sidste sekund alle sammen. Med disse ord vil jeg give ordet til Morten. Tak. Og jeg går lige en lille tand tilbage. Meget sjovt nok, Henrik. Jeg tager lige den her og fortæller. Vi er rigtig glade for at stå her sammen i dag, og faktisk det vi kan sammen, det er at skabe synergi. Det vil sige tidligere, hvis vi bare går 1 år eller 2 tilbage, jamen så vil vi være 3 parter, der vil stå med det her på hver sin måde, arbejde med generationsskifte, arbejde med personale og for den sags skyld fuldkorn.
Vi har kigget på 2 af de udfordringer, ud over fuldkorn, som vi synes, at vi kigger